Så når resultaterne udbliver lidt i forhold til, hvad man måske har været vant til, er det så ikke meget fristende at give skylden på ting uden for golfbanen, eller noget, som du har haft nogle forstyrrelser for eksempel? Er det det, der får skylden for resultaterne i øjeblikket? Nej, det vil jeg ikke sige. Til at starte med var det selvfølgelig, fordi der var en periode, hvor jeg faktisk ikke fik trænet, og ikke fik gjort, hvad jeg egentlig gerne ville, sådan rent træningsmæssigt, og så var det svært at fokusere, fordi der var andre ting, der forstyrret osv. Men nej, det vil jeg ikke sige. Nu er jeg fuldstændig 100% committed på min golf, og det arbejder jeg med og sådan noget, og det er ikke noget med, at det er svært at komme tilbage. Jeg tror bare, at det er et udtryk for, at det niveau, jeg spillede på i 4 år i træk, det var bare fantastisk. Og det arbejder jeg selvfølgelig tilbage til, og jeg tror på, at jeg faktisk kan blive bedre end det, jeg var. Men det kræver nogle små ændringer og sådan lidt hister her. Der har altid været nogle mangler i mit spil, føler jeg, og det arbejder jeg selvfølgelig 100% målrettet på. Og så er jeg sikker på, at... Kan du fortælle lidt om det arbejde? Hvad er det, du gør for at prøve at finde tilbage til det niveau? Eller blive endnu bedre end det? Jamen altså, jeg føler for eksempel, at på nuværende tidspunkt spiller lige så godt, som jeg gjorde i de 4 år der. Det kræver lige lidt at score lidt her, hister her, og hvordan vinder vejr og blæser og alt sådan noget. Jeg synes ikke, jeg er så langt for det niveau. Jeg vil sige, at det, der lige mangler nu, det måske er, at man ser at komme over målstregen, kan man sige. At man ligesom lige ser, at der er noget, der lykkes, så tror jeg, at snebolden stille og roligt vil løbe, og det begynder at blive bedre og bedre. Jeg tror, at jeg er egentlig ikke så langt fra, at jeg var. Sidste uge var der en super takter. Og selvom jeg går 2 år den sidste dag, og sådan andet, så går jeg egentlig fra det og siger, hold da kæft, det var egentlig en god uge. Og jeg blev nummer 20, ja, men og man kan sige, gamle dage, om den her Søren Hansen lige kørte hjem, og så var han blevet nummer 2 eller nummer 3, han har måske endda vundet. Men sådan ser jeg egentlig ikke på det. Jeg siger bare, jeg synes, jeg er tæt på at være det rigtige sted. Rigtig, rigtig tæt på. Og det ser jeg som noget positivt. At der er så måske andre, der mener, om det er ikke den Søren, han er ikke den, han har været. Vi har jo været vant til at se dig i top 50 på verdensranglisten, ja. Spille World Golf Championships, ja. og majors og så videre. Og nu lige pludselig, så er du uden for top 100. Ja, men jeg tror bare, at det er igen en udtryk for, at jeg havde 4 år, hvor jeg bare spillede fantastisk golf. Og så er det udtryk for også, at man stille og roligt må arbejde sig tilbage, og at konkurrencen er hård og sådan noget. Og den der bliver man måske en lille smule bind for, når det bare kører derudad. Og hvad hedder det? Jeg tror bare, jeg ser stadig ikke, at det er ikke længere væk, end jeg jo lynhurtigt kan komme tilbage dertil. Nej, men jeg kunne godt forestille mig, at det kan være svært nogle gange at acceptere, at sådan er golf. Det kan det godt, men det er jo golf. Ja, altså, det er det, jeg mener. Det der med, har du den tålmodighed, der... Det skal jeg jo have, for jeg er jo en af de ældre herrer. Det er, hvis man er ung og 21, og det var sådan her, så måske svært at finde tålmodighed. Men jeg ved, hvor luren spillet er, og det er jo ikke første gang, at jeg har haft perioder i min karriere, hvor det ikke er gået, som man gerne vil. Og altså, hvis du kender os, du har også kommenteret golf i mange år, der er jo ingen golfer, der er tilfredse. Og det er svært. Jeg har ikke mødt dem endnu. Jeg har ikke mødt dem endnu, men jeg tror bare, at man skal acceptere, at nogle gange så går det altså ikke lige ens vej. Jeg mener virkelig seriøst, når jeg siger, at jeg spillede fantastisk golf sidste uge. Men altså, når ugen er omme, og jeg har spillet 72 uger, så er jeg kun 3 under. Og det kan man så sige, som golfspiller og professionel, det er ikke acceptabelt. Men jeg synes stadigvæk, at hvis man skal gå og græde over det synes jeg ikke, der er nogen grund til. Jeg synes mere, at det var positivt, at jeg spillede godt. Ja. Så. Og hvad skal der så til for at få det endnu bedre? Jamen, jeg tror bare lidt tålmodighed. Altså, i tidlig sæsonen, jeg kommer fra 3 uger fri, hvor jeg ikke har spillet turneringsgolf, efter en lang stretch af turneringer, hvor jeg egentlig spillede rigtig godt. Jeg er tålmodig. Ja. Sætter man så nogle delmål? Altså... Ja, der er masser. Altså, jeg synes for eksempel, det er mærkeligt, at jeg ikke vinder flere turneringer, jeg gør. Man får, altså, igennem de sidste, nu har jeg spillet på turen i 10 år, vundet 2 turneringer. Det er sgu ikke nok, altså. Og jeg spiller meget, jeg kan lide at spille. Så må man jo prøve at se, hvad er det, der gør, at man ikke vinder. Og der er nogle små ting, der skal ændres. Blandt andet kortspil. Jeg synes, jeg er blevet meget bedre til at chippe på nuværende tidspunkt. Det er også derfor, jeg er optimist og skal sidde og sige, at jeg synes egentlig, at det går sådan okay, som det skal. Men der mangler stadigvæk et par pot-hister her, der glipper, eller et træpot eller et eller andet, som smutter. Og det er derfor, Søren Hansen ikke er på det niveau, han var. Men han sådan får bare rettet en lille smule af det ind, så er han på det tilbage på det samme niveau. Og hvis jeg så samtidig begynder at hole lidt, også fordi jeg har rigtig, rigtig mange chancer som generelt, når jeg spiller golf. Hvis jeg begynder at hole lidt af dem, så bliver det rigtig stort. Ja. Og derfor synes jeg ikke, er længere væk end det. Er der noget konkret lige i øjeblikket? Jeg husker for eksempel, der var en gang, hvor James Pets fik analyseret sig frem til, at du fra 110-20 meter ikke slog den tæt nok på. Nej, ja, det kunne jeg jo. Ja. Jamen, jeg,
jeg er sådan den der spiller, som godt kan, jeg har rammer mange grens, og så, og så jeg, nogle gange tager jeg måske ikke de chancer, som man skal tage med, at slå, at gå efter pinden, hvis den er lidt tight og sådan noget. Men jeg synes, ikke, jeg har det der wedge-problem, som jeg havde der tilbage i, var det 2006 eller sådan noget, hvor jeg havde, simpelthen, jeg slog den simpelthen ikke tæt nok på mine wedges, og jeg fik aldrig de der gode birdie-chancer. Det synes jeg ikke, det er nu. Når jeg har en wedge i hånden, så ser jeg flade buffer, og så får den, så slår jeg efter det. Men det synes jeg egentlig ikke, det er sådan nu. Men jeg vil bare sige, at jeg rammer igen i år, begyndt at ramme flere og flere greens. Man kan sige, at jeg er lidt langt fra musikken måske, for hullene, og har lidt længere pots og sådan noget. Men det er stadigvæk det, der gør, at jeg ikke er den, altså helt i top. Det er stadigvæk de der små ting, som gør, at jeg lige tripper der her, og momentet kører lidt, og sådan, flyver lidt fremme og sådan noget. Det er mere det. Og når jeg begynder at gribe de ting igen, altså, så er jeg lige præcis, hvor jeg skal være, føler jeg. Så nævner du selv det her med, at du ikke er 21 mere, men du har fået nogle nye kollegaer, som er 21. Ja. Vi er 9 danskere på turen nu. Og du er næsten blevet sådan en mentor, rådgiver eller sådan noget for nogle af dem? Ja, det ved jeg ikke, om man kan kalde jer blevet, men jeg synes i hvert fald, da jeg kom på turen, tog Thomas så meget af mig, Thomas Bjørn. Og at det synes jeg var både smirrende og et eller andet sted, det var noget, jeg rigtig godt, jeg tog sådan noget rigtig positivt, at man ligesom kunne få noget råd fra en, som har prøvet en masse ting. Om de nye drenge ser det på samme måde med mig, det ved jeg så ikke helt. Men hvad hedder det, jeg har haft et par træningslejre med Torbjørn Olsen, og hvad hedder det, han er en rigtig fin fyr, og han slår bolden ufatteligt lækkert, og han kan blive rigtig, rigtig god. Ingen tvivl om det. Og der er nogle små ting der, som jeg måske kan hjælpe med, og det vil jeg selvfølgelig være, alt andet lige, det vil jeg, hvis han spørger dem, så får han et svar på, hvad jeg synes i hvert fald. Og det synes jeg er fedt. Jeg synes, jeg kan godt lide den rolle et eller andet sted faktisk lidt. Om han kan bruge det sådan noget, det må være op til ham at svare på de spørgsmål, når du skal snakke. Han siger i hvert fald, at han har været glad for det. Okay. Men det er jeg glad for at vide, at høre i hvert fald. Men jeg har set alle trænere, jeg har været træner på Charm, jeg har prøvet dem alle sammen, jeg har prøvet mental coaches og alt muligt, og et eller andet sted, så der er ikke noget magic wand der nogen steder. Og det ville jeg ønske, at jeg fik at vide dengang, jeg var 21. Mm. Og de der små fif omkring greens med chips, og hvad gør de, hvad der er course management og sådan noget, det føler jeg et eller andet sted, det kan alle efterhånden. Så, men jeg synes, at bare det, at der måske er lidt, at man kan læne sig op af, ligesom jeg gjorde dengang med Thomas, det må være rart for en 21-årig, og det står jeg frem med åbne arme og gør. Mm. Altså, det synes jeg er fedt. Nu er det jo en meget individuel sport, og I kæmper jo egentlig bare for jeres egne resultater. Ja. Men I kan vel ikke lade være med sådan at hæppe lidt på hinanden også, og glæde sig over, at der nu er 9 danskere her? Ja, helt sikkert. Jeg er med fremme i skoene hver gang, der er en dansker, der er med fremme. Fordi jeg synes, at vi har været en skare for længe, som hvor der ikke rigtig er kommet nogen nye, og lige pludselig kommer der bang, bang, bang en masse på én gang. Og det, så skal vi holde fast, og det, nu skal vi samle op, og så skal vi sgu alle sammen året om have kortet. Og så. Og fordi når det første prøvet i et år, og det et år efter en anden tager hinanden, så tror jeg, at man har den der gruppe igen af spillere, hvor det bare bolden kører år efter år, ligesom det har gjort med fem år også faktisk. Ikke? Så jeg synes, at jeg er helt sikker på, at der er potentiale. Jeg har ikke spillet med Andreas endnu, men jeg har spillet med Thomas Nørre, og jeg har spillet med, han har så, hvad kan man sige, en lidt ældre skole, ligesom jeg, men han er stadig ny. Og så har jeg spillet med Torbjørn, og jeg er helt, altså Torbjørn er en rigtig, rigtig, rigtig dygtig golfspiller. Rigtig dygtig allerede nu, som 21-årig. Og ja, han har måske ikke lige kommet ud af boksen her i 2011, så hurtigt, som nogen havde forventet, fordi han havde sluttet så godt af i sidste år. Men det kommer, det er jeg helt sikker på. 100% sikker.